Så er jeg grundsatsmester. Ja. Er du klar til at tage imod? Så kommer førervognen. Så kommer der en enkelt juniorrytter her. Har det været over, eller? Har det været over? Det var Bojan Alvico fra Finland. Kom ind fra 9. pladsen, og her har vi 40 her. Så der er lige en opdragsopgave. Så vi siger tillykke til Troels og Torve fra Norge. Skal vi give en klap til det? Skal vi løbe til de to? Ja, vi tager.